Ja, breakdown igen, ikke? Uden tårer eller nogen som helst ting. Men jeg har brækfornemmelsen, ikke også? Jeg blev nødt til at stoppe med at spise. Jeg var nede og flotte mig. Og købe mig en China box. Det her det er hvad jeg har spist, før jeg fik lyst til at brække mig. Hvad fanden sker der, ikke også, ikke? Jeg får lyst til at brække mig, når jeg spiser. Jeg synes, det er mærkeligt. Lige pludselig så havde jeg bare sådan en brækfornemmelse. Nu kan jeg godt spise, fordi nu snor, ikke også? Men når jeg sad lige herude og bare spiste, hygge mig på terrassen, og det ene og den der, ikke også? Men så, ja, så har jeg lyst til at kaste det hele det der mad op igen. Jeg har ikke fået ret meget. Jeg tror, det er 4 små forårsruller og sådan nogle rejer og så lidt ris. Og så fik jeg lyst til at gå ud og brække mig. Det kan også være, at jeg angriber. Hvad fanden har været? Altså, jeg kan ikke finde ud af det. Jeg håber, I kan.